og det er dig, Sebastian. Okay. Lad os spille det svageste led. Start nu. Sebastian, i Rastafari-bevægelsen indgår ganja som et vigtigt element. Hvad er ganja? Hash eller cannabis? Det er korrekt, Peter. Hvis det tager 5 sekunder at vaske glas, hvor mange sekunder tager det at vaske 12 glas? 72. 60. Paul, hvad hedder Tvinds grundlægger Amdi Petersen til fornavn? Amdi. Han hedder Mogens. Karsten, kalder man krigen mellem England og Frankrig fra 1337 til 1453 50-årskrigen eller 100-årskrigen? 100-årskrigen. Korrekt, Sebastian. I hvilket år blev danske prins Nikolaj født? Pas. I 1999, Peter. Hvordan lyder anden verselinje H.C. Andersens sang, hvor skoven dog er frisk og stor? I mudder og regn står solen klar. Nej, det var lige så godt. Det lyder kuk, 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 faldt det ret. Men tæt på. Poul, hvilket bogstav i det danske alfabet blev ændret fra 2 bogstaver til 1 ved retskrivningsreformen i 1948? O. Korrekt. Karsten. Tak. Hvor afholdtes de olympiske vinterlege i 1998? Lillehammer. I Nagano i Japan. No, no. Sebastian. Ruth Handler introducerede 1959 en plastikdukke, som hun fandt på ved at se sin datter lege med papirdukker. Det er korrekt, Peter. I hvilken samling af fortællinger optræder Sindbad Søfaren og Shirazad? Aladdin. I 1001 Nats Eventyr, Poul. Hvor mange E'er er der i Tennessee? 4. Korrekt, Karsten. Er en villing en fugl eller en fisk? Fisk. Korrekt, Sebastian. Bank. Er grinen til middag en plante eller en middagsret? Det er en plante. Korrekt, Peter. Hvilke dyr fristede Eva med en frugt fra kunskabens træ i hendes have? Korrekt, Poul. Hvilken Grand Prix-sangerinde blev kendt for sit rejehop, da hun i 1983 sang Kloden drejer? Gry. Korrekt, Karsten. Bank. Hvilket quizprogram i Michael Meyerheim blev sendt på TV2's første sendedag i 1988? Lykke jul. Korrekt. Sebastian. Bank. Jeg er bank. Får du nu. Tiden er gået. Og I fik 4.000 kroner. Hvem har været sjov for længe herinde? Om lidt går en af jer herfra uden ører, I skal stemme om hvem? Der er det svageste led. I denne runde er Karsten det stærkeste led statistisk set. For anden gang i spillet er Peter det svageste led, i det han havde flest forkerte svar. Men hvad vil holdet lægge vægt på i afstemningen? Afstemningen er slut, og I skal afsløre, hvem I mener er det svageste led. Poul. Karsten. Peter. Poul. Karsten. Hvorfor skal Poul hjem? Det er et godt spørgsmål. Vil du prøve at svare på det? Ja, kan jeg få det igen? Nej. Nej, men jeg havde skrevet Peter et par gange. Nu synes jeg, det ville være pinligt at skrive Peter igen. Mm-hmm. Så tænkte jeg, så må det være Poul. Ja, det er ikke så pinligt at skrive. Det er ikke så pinligt at skrive Poul. Det kunne også være Sebastian nu, for eksempel. Det er langt. Nå ja. Hvorfor er der ikke der stemt på dig? Det er meget langt i navn. Det jamen, jeg så bare, altså, på et tidspunkt skrev Jan Sebastian, og så røg han ud sekundet efter. Så jeg tænkte, jeg holder mig for Sebastians navn. Husk det. Jeg skal ikke nyde noget. Sebastian, du er åbenbart holdes dræbersnegl, kan jeg forstå. Ja. Jeg er snegl lige for tiden. Altså, du er sådan en dreng, der ved utrolig meget. Men en voksen mand, der glemt meget af det. Ja, jeg må sige, og dog er der nogle forbløffende huller i din viden. Det må jeg sige, ja. Som for eksempel frihedsstøtten. Som jeg vil stadig undersøge New York, der må være et sted. Bare en lille støtte. Om så du selv skal modellere den på aftenskole og sætte den op. Det er den der, ja. Frihedsstøtten. Spørgsmålet gik på, hvilken by er den i, og den er jo i København. Og det ved de du godt, Sebastian. Altså, jeg bliver helt lammestød, og tænkte, de kan jo lave flere rundt omkring. Ja. Men der er en i København på Vesterbro gade. Lige, man skal lige op ved. Lige ved siden af fødselsskolen. Faktisk, ja. Der bliver det rejse gode. Og prins Nikolaj. Jamen, jeg tænkte straks tilbage. Har vi haft det der Nikolaj, der var noget kaptajn et sted, noget ubåd, og jeg ved ikke hvad. Hvad hedder ikke Nikolaj? En anden. Er der flere prinser, eller har du undersøgt? Ja, altså udover prins Bo, som vi jo har hørt om. Ja, ja, men han hed jo Henrik i virkeligheden. Det var bare et dæknavn, eller en præference, eller et eller andet, der var nævnt der. Men det kommer som en stor overraskelse for dig. Ja. Jamen, det gjorde det faktisk. Jeg tænkte overhovedet ikke på, han hedder Lilleprinsen jo. For os, der elsker de kongelige, hedder han bare Lilleprinsen. Han er ikke gammel nok til at have et eget navn. Skal man være 35. Og Olsenbanden, Sebastian, det har du ikke brugt mange timer på at studere. Nej, det har jeg godt nok, og det er jeg fandme stolt af.
Jeg sagde, fandme, men det er sørme stolt af. Det er shaman stolt af. Så det er shaman. Lille Børge kører jo ikke på Kreitler, han kører jo på... Nej. Og det er derfor, jeg fortryder, at jeg stemte Jan Gindberg ud på et tidspunkt, fordi han vidste så meget om knallerter, den mand. Han havde lavet et show om knallerter. Han havde vidst alt. Hvad var det så for en knaller, han kørte på? Åbenbart en puk, men ja, altså... Ja, åbenbart. Jeg troede, det var en pigebog, men hey, han kørte på den. Hvad ved jeg? Nå. Hvorfor skal Poul hjem? Vi står tilbage her med fire mænd, der tilhører noget nær den laveste kvartil af åndseliten herhjemme. Og en eller anden skal forlade dig, og det skulle så være Poul. Og... Hvorfor det var... blev det lige ham? Carsten sagde det. Nej, jeg synes, at Poul havde nogle utrolige huller på et felt, som jeg synes, vi andre dækker utrolig godt. Så for at give størst mulige penge til et velgørende formål, så valgte jeg at få Poul. Oh. Og så gav jeg ikke lige hans hår. Og så hvad siger du? Så gav jeg ikke lige hans hår. Okay. Så nu er det sådan, at Peter jo rent faktisk var den dårligste spiller. Præcis. Er du sikker på det? Det er jeg ret sikker på. Men Poul, som mener, at Mogens Amdi Petersen hedder Amdi Petersen, i stil med Butros Garli. De to stemmer har holdet bestemt, at du er det svageste led. Farvel. Tak. Jeg tror, vi alle sammen var meget forvirrede, da vi skulle til at stemme hver gang. Det var jeg i hvert fald. Men jeg føler alligevel, at jeg måtte ud nu. Da jeg først vendte Peters navn på hovedet, så vidste jeg ligesom, at han er psykologisk, så måtte jeg... Det var det, vi har fået at vide hele tiden, at det må man ikke gøre. Det, så dumt kunne man ikke være, men det kunne jeg så være. Hvis jeg nu bare skrev Peters navn på hovedet, og så skrev på hovedet på et rigtigt led. Det havde været fedt. Sebastian, synes jeg, tegner ligner en vinder fra starten af. Nu ved jeg ikke, om det er officielt med Carsten Bang endnu, men han er der stadigvæk, og det er hun glad for. Ja, nu er jeg træt i hovedet. I kunne have haft 125.000 kroner, men I er jo sakket håbløst. Ak derud. Så synes I lige skal forsøge at lune bollerne og komme videre, drenge. Vi tager 10 sekunder for jeres tid. Vi begynder med det stærkeste led fra sidste runde. Og det er Carsten. Lad os spille det svageste led. Start uret. Carsten, hvilken planet har det latinske navn Tellus og er den tredje regnet for solen? Saturn. Det er sørme jorden. Sebastian. Har melodien til den britiske nationalsang God Save the Queen nogensinde været brugt til den tyske nationalsang? Ja. Korrekt, den hed Heil dir im Siegerkranz. Peter, hvordan staver man til quiz? Q-U-I-Z. Korrekt. Carsten, hvilken forkortelse bruger man om et medlem af Folketinget? MP. MF. Sebastian, er den franske betegnelse Grand Cru en betegnelse for en kvalitetsvin eller en adelstitel? En kvalitetsvin. Korrekt, Peter. Hvad er familien Schumann kendt for? Cirkus. Korrekt. Carsten, hvad kaldes mønsterfarvning og stoffer ved hjælp af voksbelægning? Batik. Korrekt. Sebastian, hvor mange af et basketballs hold spiller på banen ad gangen? 5. Korrekt. Peter, Bank. Hvilken landsmand er film- og sceneinstruktøren Ingmar Bergman? Svensker. Korrekt. Carsten, hvad hedder naturforskeren, der er kendt for at have skrevet bogen med den danske titel Arternes Oprindelse? Charles Darwin. Korrekt. Sebastian, kan verdens længste slange, anacondaen, blive op til 5, 7 eller 10 meter? Op til 7 meter. Til 10 meter. Peter, hvilken forkortelse anvender man for elektronisk databehandling? IT. EDB. Carsten, hvilket rovdyr er Danmarks største? Ja, yeah, det er grævlingen. Korrekt. Sebastian, hvad kaldes den datter af en greve? En baronesse. En komtesse, Peter. Hvad hedder Tysklands Grønne Miljøparti, stiftet i 1978? De Grønne. Korrekt. Carsten, hvilken knude huggede Alexander den Store over i byen Gordion? Kukul. Bang. Tiden er gået. Svaret var den gordiske knude. Han øvede sig måske på en anden. Du sagde en god tisse. Nå. Kunne det ikke have trænet lidt? Nå, lidt speciel havde den. Slattende 2.000 kroner i sparegrisen. Det er jo skammeligt ringe. Du skal også vise mig en anaconda på 10 meter, før jeg går. Du bare komme herover. Det sagde han ikke. Hvem er et problem? Hvem skal strides ud? Om lidt går en af jer herfra uden en øre. I skal stemme om hvem?
Der er det svageste led. I sidste runde var Peter det svageste led. Nu er han det stærkeste med flest korrekte svar. Statistikken viser, at Sebastian er det svageste led, selvom han tidligere har været det stærkeste led 3 gange. Men hvem skal forlade spillet før finalen? Så har jeg stemt, og vi skal se, hvem vi synes er det svageste led. Peter. Sebastian. Peter. Carsten, er du sød at fortælle mig, hvad Folketinget er for noget? Folketinget? Medlem af Folketinget, eller Polkatinget, eller? Ja, det er et meget godt spørgsmål. Ja, det synes jeg. Nej, jeg kan ikke fortælle dig, hvad er Folketinget? Det burde måske være Polkating. Måske. Det vil da give en Men hvordan kan du få en forkortelse af et medlem af Folketinget til MP? Det kunne være en PH, jo. Altså Member of Parliament. Det er fordi, jeg var i sidste uge, der var med i The Weakest Link. Og der røg jeg så ud med det så. Nå, men Peter skal hjem i hvert fald. Ja. Og hvorfor så det? Han har små børn. Han er rigtig glad. Ja, men jeg har tegnet en lille blomst. Og med rod på. Så han ikke sådan... Han kan stadig blive større, ikke? Det synes jeg var smukt, ja, ikke? Så er der en stor sort klat herovre, det ved jeg ikke. Sebastian, du er da meget svær at blive klog på. Ja, jeg er ikke særlig klog. Nu er du af med det stærkeste led, nemlig Peter. Ja, men nu spiller jeg taktisk. Det skulle du ikke have gjort. Nu spiller du taktisk. Og dumt. Men... Er du sød at uddybe det lidt? Ja, for jeg må ikke stemme på mig selv. Og Carsten er, vi skal lige tidligt op i morgen, så jeg tænkte, hey, vi kan følges. Vi kan dele en taxa. Det var det, jeg tænkte. Så jeg røg på grund af en taxabon? Yep. Er det ikke lidt usel? Se, Sebastian var den dårligste spiller, men Peter med 2 stemmer er holdet bestemt. Er du det svageste led? Sådan. The jam. Det her, det er jo, altså jeg svarede forkert på EDB, elektronisk tekstbehandling, og jeg svarede IT. Og det viser jo, at i verden, hvis man kigger på Sebastian Dorset, så kan man se, at der er en lighed med Bill Gates, grundlæggeren af Microsoft. Man kan se, at det er jo nørderne, der reagerer verden. Og nu har jeg så fået en finale med 2 nørder, og det er jeg helt tryg ved. Jeg er sikker på, at de kan skrabe flere penge hjem, jeg kan. Er det ikke en god taber? Bah. Sebastian og Carsten, I har 45.500 kroner i banken. Det vinder her i 7. runde, det fordobler vi, og det betyder, at I kan vinde 50.000 kroner. Men I har kun 1 minut og 30 sekunder, og vi begynder med det næst stærkeste led fra sidst, og det gør vi, fordi vi stemte den stærkeste ud nu, og det er Carsten. Lad os spille det svageste led. Start uret. Carsten, bliver der brugt marmor til at bygge marmorkirken i København? Ja. Korrekt. Sebastian, Torbjørn Eners tandtrolle, Kajus og Baktus bor i munden på en dreng. Hvad hedder han? Pas. Han hedder Jens. Carsten, hvilken skuespiller spiller hotelchefen Alice Faber i tv-serien Hotellet? Kirsten Olsen. Korrekt, Sebastian. I hvilken side af brystet slår i hjertet? Venstre. Korrekt. Carsten, i hvilket land hedder hovedstaden Bratislava? Ungarn. I Slovakiet. Ja. Sebastian, makrellen blev skudt i 1984. Hvilken rockerklub var han leder af? Bullshit. Korrekt, Carsten. I hvilket gamle kejserdømme fødte kronprinsesse Masako en pige i december 2001? Det er japansk. Korrekt. Sebastian, hvilken tilbagevendende idrætsbegivenhed har det latinske motto? Citius, altius, fortius. Olympiske lege. Korrekt. Carsten, på hvilken dato falder juledag? Den 25. december. Korrekt. Sebastian, fra hvilket land stammer den spionagedømte Arne Traholt? Norge. Korrekt. Carsten, filmskuespilleren Michael Douglas far er også Hollywoodstjerne. Hvad hedder han? Kirk. Korrekt. Sebastian, Bank. Hvad er det danske navn for den Walt Disney-figur, der præsenterer Disneys årlige juleshow? Jesper Forkylling. Korrekt, Carsten. Hvilken fransk kejser fik tilnavnet den lille korporal på grund af sin størrelse? Napoleon. Korrekt, Sebastian. Bank. Hvilken profet fra Bibelen tilbragte 3 døgn i maven på en stor fisk? Jonas. Korrekt, Carsten. Hvad hedder hovedstaden i Afghanistan? Bank. Han hedder Carsten Bank.
Rottenbank! Tiden er gået, Carsten, og jeg vil da gerne oplyse dig om, at svaret var Kabul. Ja, ja. Vi har fået op til resultatet her på 7. runde og lagt det til det beløb, vi havde i banken i forvejen, og i finalen spiller I om 55.500 kroner. Ja, det er godt. Men kun en af jer får mulighed for at donere disse penge til et velgørende formål. I skal nu spille mod hinanden, bedst af fem. Den, der svarer rigtigt på flest spørgsmål, har vundet. Og hvis runden ender uafgjort, så spiller vi knald eller fald. Det er sådan noget med, vi får nogle damer. Sebastian, hold din kæft. Lad os spille. Det svageste led. Du, Sebastian, var det stærkeste led i sidste runde, så du får lov at vælge, hvem af jer to, der skal starte. Det gør jeg selv. Sebastian. I 1987 skal det mediestorm, da det kom frem, at en 12-årig pige fra Kolding var blevet mobbet så meget på grund af forældrenes bil, at de valgte at skifte bilmærke. Hvilket bilmærke var årsag til mobbningen? Det må være en Skoda. Det er korrekt. Carsten? I filmen Blinkende Lygter når Torgild at fylde 40, stjæle ca. 4 millioner kroner og slå Sofie Gråbøl hårdt i ansigtet. Hvem spillede Torgild? Søren Pilmark. Det er korrekt. Sebastian? Hvor mange mål scorede det danske herrelandshold ved fodbold-EM i slutrunden i år 2000? Ingen. Nul. Det er korrekt. Carsten, hvad er navnet på den danske tegneseriefigur, som den 17. november 2001 kunne fejre sin 50-års fødselsdag? Må jeg tænke lidt over det? Nå, det er det, jeg gør. Det er rigtigt. Dansk. Det er ikke den, den er ældre. Kasketkarl. Det er forkert. Kasketkarl er ikke en dansk tegneserie. Svaret er Rasmus Klump. Sebastian. I hvilken by afholdes det OL, hvor Inge Sørensen med tilnavnet Lille Henrivende Inge vandt bronze i 1936? I Berlin. I Tyskland. Det er korrekt. Carsten? Ja? Valen Valborg fra Shubiduras sang er stoppet ud med tre materialer. Hvad er det første? Hvad er de to andre? Jeg forstod det ikke. Vil du have spørgsmålet igen? Nej. Det er noget med hvad. Ja. Hvad er det første? Hvad er de to andre materialer? Det er som Valen Valborg er stoppet ud med. Og så tre en ærende værd. Stop. Aner det ikke. Gær og spæk. Ja, svaret er avispapir og sprit. Det er rimer. Sebastian, hvis du svarer rigtigt nu, så er du vundet. Men så går folk jo hjem, det kan vi ikke. Sebastian, politiet fik i 1987 en næse efter at have eskorteret en racerkører fra Københavns Lufthavn til Hotel D'Angleterre med årets første Beaujolais Nouveau. Hvem var racerkøren? Det var den evige unge Torkel Thyring. Det er korrekt. Og det betyder, Sebastian, at du er det stærkeste led. Nej. Og du kan gå hjem med 55.500 kroner og donere dem til hvilket velgørende formål? Jeg vil da give dem til UNICEF, der arbejder for børn i hele verden. Næsten. Og Carsten? Ja? Du går bare hjem. Okay. Det var det svageste led. Farvel. Det var fair, han vandt. Ja, men altså, jeg synes, det var rart at vinde. Det var godt at få givet nogle penge til UNICEF, fordi jeg synes, det er vigtigt at hjælpe børn, som ligesom ikke har gjort noget galt endnu. Så det vil jeg godt, være sikker på, fordi jeg kan godt lide børn. Fodrede mig med Det var vigtigt, at man lige var koncentreret om at svare meget, meget forkert på en hel masse ting. Men jeg synes også, at vi kunne svare rigtigt på noget.
indimellem. Vi havde en god runde. En flok på mere end... Together. This program proudly brought to you by ANSET. If you missed last week's one-hour special of Who Wants to Be a Millionaire, this is what you missed. However, you said, I'll take the money and run. You've got the $16,000. Well done, Russ. Good on you. Thanks very much. The American city that was devastated by an earthquake was San Francisco. And now tonight's episode of Who Wants to Be a Millionaire? Who wants to be a millionaire? So far, contestants have won $2,359,000. And if you'd like your chance, then the million-dollar number is on the screen right now. And like so many winners in our previous five series, you could be in the hot seat with a chance to strike it rich. Tonight, 38-year-old Darlene Summers from Cannington, WA, is back with us. With footy in her blood, her cousins, of course, Derek and Dale Kickett. Dale's still going around with the Fremantle Dockers. And Derek, a former Kangaroo, Bomber and Swan. Well, Darlene is hoping she can kick some goals tonight and knock off her $58,000 mortgage and then get rid of Mum's $60,000 mortgage. And Mum Winsome is with us tonight. And 13-week-old Jacob's up there as well. Good to see you, Winsome. How are you? Good, thanks. That's away. How's young Jacob going? He's going really well. Handling the stress better than you? Yep, a lot better. How's the week been? Oh, pretty hectic, yeah. Swatting up? Have you been doing any studying or anything? Been trying to. What have you been reading? Oh, just, keeping up with newspapers, that sort of thing, history books, that sort of thing, yeah. Well, good luck tonight. Darlene's father, Everett Kickett, completed his autobiography 18 months ago, just before he died, so Darlene would dearly love to win enough to publish the book as well, and it'd be a fascinating life that Everett had. It was, yes. Yeah. It really was. Anything in particular that stands out that you'd like the world to know about your father? Well, he was a really good man. He was one of the first Aboriginal police officers in Western Australia. So he paved the way for a lot of other Aboriginal people. There's just so many things that he achieved in his life. Well, it's been a great family story. Your father, of course, your cousins Dale and Derek have been pioneers in the world of Australian rules football. Let's hope that you might become the first person to win $1 million on Who Wants to Be a Millionaire. And Darlene is only three questions away from a guaranteed $32,000. And then she needs to answer just another five more questions to win that $1 million. She has two lifelines in hand after using her 50-50. So, Darlene, are you ready to go? Yes. Let's play. Good luck. A reminder, you have $4,000 already. That is yours to take if you don't like this question, but let's have a look at the question. A correct answer will win you $8,000. Which of these characters was not created by Beatrix Potter? A. Rupert Bear. B. Peter Rabbit. C. Mrs. Tiggy Winkle. Or D. Jemima Puddle Duck. Which of these characters was not created by Beatrix Potter? Rupert Bear, Peter Rabbit, Mrs. Tiggy Winkle, Jemima Puddle Duck. Gosh. I know Peter Rabbit was a Beatrix Potter character. Jemima Puddle Duck was. But
Rupert Bear and Mrs. Tiggy Winkle. I think perhaps Mrs. Tiggy Winkle, but I'm not 100% certain on that. You have two lifelines. Yeah. Phone a friend and ask the audience. I think I'll need to use a lifeline for that and... Gosh. You want to have a good look at the audience tonight? See if there yeah. any brainy people here tonight? I hope so. I think I'll ask the audience. Ask the audience? Gosh. Or have you got a friend that might know the answer here? I think I... Oh, gosh. I'll ask the audience. Okay. Yeah. Okay, we'll use the audience lifeline. Each member of our studio audience has a keypad in front of them. All they need to do is select what they think is the right answer, A, B, C, or D. To this question, which of these characters was not created by Beatrix Potter? A, Rupert Bear, B, Peter Rabbit, C, Mrs. Tiggy Winkle, D, Jemima Puddle Duck. Vote now. Okay, Darlene, pretty spread field there. 37% go for A, Rupert Bear, 39% for Mrs. Tiggy Winkle, 9% Peter Rabbit, 15% Jemima Puddle Duck. Any help here? No, not really. Reminder, you are guaranteed $1,000. Yes. You can take $4,000 with you now, or have a go for $8,000. What are you thinking, darling? Oh, gee, it's just so hard. Yeah, it's out of the two that they've already narrowed it down to, the audience. You like A or C, do you? Yeah. 37 and 39, there's not much in it, is there? Rupert Bear, Mrs. Tiggy Winkle. Phone a friend, I think. If I phone a friend, that's the last option. That's isn't it. That's your last lifeline. Yeah. Don't forget, if you don't want to go on with it, you can take the $4,000 now and that's yours. And you can phone a friend now, and if that's no help to you, you can still take the $4,000. I'll phone a friend. Okay, then. Before the show, Darlene gave us the numbers of three friends. We'll only have 30 seconds to speak. Who are we going to call, Darlene? I'll call Glenn Summers. Let's get Glenn on the line. Glenn, is that Glenn, your husband? Yeah. Okay. Hope he's been reading baby stories. Or an old fan of Beatrix Potter himself. Hello? Hello, Glenn. Yes? Yeah, it's the one you weren't wanting. It's Eddie Maguire here from Who Wants to Be a Millionaire. Glenn, Darlene is with me. She's won $4,000. She needs your help to make that into $8,000. Now, I know you can't see it.